Det er den samme gamle sang. Pendlerne på Svendborgbanen kommer både for sent på arbejde og hjem igen. DSB er forpligtet til at sørge for en kunderettidighed på i hvert fald 82,9 procent på strækningen. En opgørelse for september måned viser, at kun 81,7 procent af passagererne kom frem med mindre end tre minutters forsinkelse, skriver Fyns Amtsavis. Det er især om morgenen og i eftermiddagstimerne, at der er trængsel i togene, og lige præcis på de tidspunkter formåede DSB og Bane Danmark altså ikke at levere varen i årets første efterårsmåned. Kun 67,9 procent af afgangene mellem klokken 6 og 9 nåede frem til tiden. Lidt bedre så det dog ud for afgangene mellem klokken 15 og 18, hvor det galt 76,6 procent. Velkommen til Sydfyns Puls, Diablo